Hej alle sammen. I dag der er vi udenfor, ude i Odense, og vi skal have købt ind til noget veganermad. Så hvis I er klar, så er jeg klar. Så tager vi afsted. Hej igen. Nu skal vi til at lave veganerlasagne. Og til det, der skal vi bruge en helvedes masse ting. Så vi skal starte med noget af det her. Vi skal bruge en enkelt af tomater. Vi skal bruge det her. Og så skal vi bruge noget fetaost. Og alting af det her, de er så veganisk på en eller anden måde. Så vi skal også bruge dem der. Boom. Vi skal også bruge en tablet. Tablet er det med. Og vi skal bruge nogle lasagneplader. Der. Og vi skal bruge noget majs. Vi skal bruge den her fætter. Og vi skal bruge det her. Vi skal bruge den her. Og den her. Og der er selvfølgelig købt to af, så det er rigeligt. Og så skal vi bruge en helvedes masse af det her. Ja, der er altså ikke penge til rigtig musik, så det bliver bare mig, der sidder og siger. Og det var det. Så vi ses, når alt det her det er lavet, så vi får noget at spise. Så er kraftet med løg til. Græder ikke. Rigtig mænd græder ikke. Sådan er det. Sådan er det bare. Jeg har aldrig tænkt græder det. Det er jo bare løg. Jeg vil male dagen hvid. Det ser fandme godt ud, det der, mand. Altså, for helvede. Så kommer der bare hvid creme ud over det hele. Det kan vi godt lide. Nu har vi at glemt at smage på det. Det er lige meget hvid creme, det kan alle lide. Hvad tænker noget. Du på? Ja, det er jo det. Der er bare hvid creme over det hele. Så, men det er en super, super lækker, vegansk lasagne, vi er i gang med. Det er første lag, det her. Nogle plader på, noget snydekød på. Nej, det hedder naturlig hakket. Okay. Og så noget hvid sovs. Bechamelsovs. Yes, og så bagefter, så fyrer vi noget, ost ud over hele herligheden, og så gør vi det en gang til, og så ses vi, når alt det der er lavet. Bum! Sådan! Så er der det med mad lige der. Og så laver vi selvfølgelig også din salat. Vi skal jo være sunde jo, så det er godt med det grønne. Men tak for denne gang. Vi snakkes ved. Hej hej! En veganer lasagne, som ser først og fremmest rigtig, rigtig lækker ud, og lad os prøve at se, første gang, normalt er jeg et rigtig stort kødmenneske, elsker bacon, elsker former for kød, det er der jo ikke noget kød i, lad os prøve at se, ja, det er, det er der, okay, prøv. Og så har hun varm. Det smager mærkeligt. Mange kød. Jeg kan helt sikkert smage ost. Ved I hvad der er mest skræmmende? Det smager faktisk godt. Det smager sindssygt godt. Så jeg tror stadigvæk ikke, den slår rigtig kød. Men det er den bedste lasagne, jeg nogensinde har fået. Så jeg kan godt se. Det er det simpelthen. Det er fantastisk. Så. Den bedste lasagne, du har smagt. Ja. Ja. men jeg savner lidt kød. Men og så dog. Hvis I ikke tror på mig, så synes jeg, I selv skal lave den.
Hvis I gerne vil have at vide, hvordan man laver den, lige ned under, kom en kommentar, så får I hele opskriften. Ses næste gang. Hej.